Lad os besøge Isby. Her har en fabrik i over 20 år lavet god is. De har lavet 3 forskellige is, hvilket folkene i Isby var glade for, og de troede ikke, det kunne være anderledes. Men så skete der noget nyt. En ny opfindelse kom, og nu kan alle lave deres egen is med lige den smag de vil og for få kroner. Bennys gulerodsis var ikke særlig succesfuld, men det var fint, for de få mennesker, der kunne lide den, gik meget op i det. Jørgens ananasis var til gengæld rigtig god og havde stor succes, så han startede sin egen lille forretning. Efter lidt tid begyndte folks tanker om is at ændre sig. Det var ikke bare noget en fabrik producerede, det var noget alle var en del af og alle kunne nyde sammen. Fabrikken lavede stadig den bedste vaniljeis, og til deres overraskelse steg interessen endda. Men det var det hjemmelavede is, der gjorde, at folk gad at besøge Isby. Men når de nye mennesker kom til Isby, var de helt overvældet. Der var så mange forskellige smagsvarianter, at de kunne ikke finde deres egen favorit. De manglede noget til at fortælle dem, hvad der smagte godt, hvad der var nyt, eller hvad der var interessant. Egon fik en idé. Han stillede skilt op foran sit hus, hvor folk kunne fortælle om hans is. De kunne beskrive den, bedømme den og så give den en kommentar. Folk elskede det, og efterhånden havde alle i Isby et skilt foran deres hus. Der var 3 store fordele. Isen blev bedre, for indbyggerne kunne lære, hvad folk gerne ville have. Derudover sparede de mange penge på dyr reklame, for positive brugeranmeldelser var endnu mere effektive. Og til sidst så fik alle køberne en måde at købe præcis den is, de bedst kunne lide. Det er altså social is for folket og af folket.